Hej alle sammen, det er Harmon her, og velkommen til endnu en gang til en gaming podcast, som jeg har med her. Og det er med Jørgen fra Spilministeriet af. Kan du sige hej? Hej, pænt goddag. Ja, selvfølgelig kan det. Hej hej, og tak fordi jeg må være med. Mm-hmm. Og jeg er rigtig glad for, at du vil være med til det her, fordi at nu er du selv, som på Spilministeriet, en af de mest subscribede kanaler, synes jeg selv. Eller en af de største YouTuber i hvert fald. Mest fordi, at de andre laver gameplay-videoer og sådan noget der, mens jeres kanal, de er lidt mere unikke i det i hvert fald. Nå, mange tak, mange tak. Mm. Så den her gang, så er det, at eller faktisk inden vi snakker omkring emnet, så kan du lige forklare, hvad din kanal er, og hvem du er og sådan noget. Hvad for nogle videoer I laver og sådan noget. Jo, selvfølgelig. Jamen, som sagt, så hedder jeg Jørgen. Jeg har en YouTube-kanal, der hedder Spilministeriet, og den har jeg haft i nogle år. Og den startede simpelthen som et bachelorprojekt på Universitetet i Odense, hvor jeg skrev en opgave om dansk spilformidling, og hvordan jeg ikke synes det var helt godt nok. Og så havde jeg planlagt, at man skulle roleplay lidt og finde på et program. Og så synes jeg, at det her det var et program, der skulle ligge i almindelig Flow TV, og så skulle det ligge direkte efter Sexministeriet med Emil Thorup. Og så skulle det, derfor skulle det hedde Spilministeriet. Og så havde jeg i min opgave skrevet, at jeg skulle lave sådan nogle personaer. Og så havde jeg lavet en persona, hvor det var et kærestepar, der sad hjemme i stuen. Og så havde kvinden tvunget manden til at se Sexministeriet med Emil Thorup. Og det var egentlig meget sjovt, for det er et ret godt program. Det var det dengang. Det blev ikke set mere. Og så bagefter, så havde manden jo ligesom lidt credit til over, så nu skal de jo sidde og se et spilprogram sammen. Men twistet var så, at der var nogle kvindelige værter, der forstod at formidle spilindhold til kvinder også, så man ligesom ramte nogle nye målgrupper, og ligesom fik vist, at spil var noget helt andet. Nå, så efterfølgende, så er det så blevet meget mere nørdet, end planen var. Men det var min originale idé, jeg gerne ville have, at kvinder så mere spilindhold. Ja, okay, interessant faktisk. Ja. Det er faktisk en interessant historie, at du brugte det som en form for gimmick, eller hvad man skal kalde det. Og det er faktisk en interessant tanke, når du siger, at du har den her persona, hvor kvinden skal se lidt mere spil, eller lidt flere gameplay og sådan noget der. Og det var en del af din bachelorprojekt, eller hvordan? Helt præcis. Ja, simpelthen. Simpelthen så ansøgte jeg, om jeg måtte lave et produkt, eller lave en video ting, og så afleverede jeg en opgave, som så har reduceret sideantal, og så dokumenterede jeg, hvordan jeg lavede grafikken og lyden, og så lavede jeg en masse selvkritik, fordi det program ligger faktisk på YouTube skjult, men det er ret tåkrummende at se for mig, så det er ikke noget, nogen har set nødvendigvis. Ej, okay. Men man kan i hvert fald sige, at det har været en stor succes at lave den bachelorprojekt i hvert fald. Ja, det synes jeg i hvert fald. Mm. Så, men du har lavet det omkring din kanal, det emne, vi skal snakke omkring, det er den her Nintendo Switch, der er ved at blive kommet ud her den 3. marts, hvis du husker rigtigt. Yeah. Og hertil, der er det jo, nu har jeg set din blog, og hvis folk ikke kender til Jørgens blog, så kommer der link ned i beskrivelsen til den, hvor at du faktisk har været over til Frankfurt, var det ikke det? Og du, jo, det var i Frankfurt, ja, lige præcis, Frankfurt i Tyskland. Mm. Og hertil, der er det, jeg har nogle spørgsmål omkring det også, omkring den her Nintendo Switch, hvordan du holdt den i hånden og sådan noget. Men en af de ting, som jeg umiddelbart har lagt mærke til med Nintendo Switchen, det var, at de reklamerede for, at de sagde, at det her, det skal bruges til parties, det skal bruges, når man er udenfor sammen med sine venner og sådan noget. Og hertil, der er det, at i din holdning, er det ikke det samme som en mobil? Altså, hvis du kender til den her Heads Up-applikationsspil, der er på til mobilen, hvor man spiller meget sammen med sine venner, er det ikke så princippet det samme? Det er vel principielt det samme, hvis at det at spille med andre er det samme. Jeg ved ikke, om man kan få de samme oplevelser på mobilen som med den her. Den har nogle ret nye fancy funktioner. De der Joy-Cons er meget mere avancerede, og Joy-Cons, for dem der ikke ved det, det er deres fancy ord for controllers, som faktisk har både nogle lyssensorer og nogle meget, meget avancerede rumble-funktioner, som gør, at man kan... De i hvert fald siger, at de har nogle ret unikke spiloplevelser klar til forbrugeren. Og det bliver lidt spændende at se, om det bare bliver spil som 1-2 Switch, som er en glorificeret demo, om vi kommer til at se andet end det. Men umiddelbart vil jeg sige, at den har nogle unikke spilmuligheder, som jeg ikke har set på en mobil
endnu i hvert fald. Nej, okay. Fordi at de snakkede også om, nu har jeg set konferencen Nintendo havde lavet, og de snakkede om, at man kunne for eksempel mærke, hvor mange glas, eller undskyld, hvor mange terninger, eller undskyld, isterninger, der var i glas og sådan noget. Ja. Yes. Og kunne du egentlig mærke det? Jamen, det er sjovt, der er et spil, som er sådan et, jeg har faktisk ikke fået optaget noget fra det spil. Men der er sådan et spil, hvor man skal mærke, hvor mange kugler, der er inde i controlleren. Og det er lidt spacey at fortælle det her, altså forklare det her. Fordi I skal forestille jer, man står med controlleren, og så går spillet ud på, at du skal gætte, hvor mange kugler, der er inde i controlleren. Og du kan sådan mærke, faktisk sådan, hvordan den ryster, mens du altså bevæger den frem og tilbage. Så det er ret avanceret teknologi, der er i den her. Og det er egentlig også Nintendo, der første gang sådan revolutionerede, hvordan altså Rumble Packen er en Nintendo ting til at starte med. Så det er ret spændende, at nu ser vi endelig en eller anden form for udvikling med det. Men så er det så spændende, om de rent faktisk kan gøre noget fedt med det. Fordi de snakkede jo om, at men det hedder, at de har taget alle de her forhistoriske, men alle de her gamle konsoller, de har lavet, og håndholdte konsoller, de har lavet, og så ligesom samlede det til sådan en konsol-agtigt. Og ja, det er også en fin måde at så tænke det på, faktisk. Og jeg er helt enig, altså, det har jo, altså, Nintendo har jo revolutioneret med nye teknologier, især med deres Nintendo Wii, fordi de havde den her motion controller her, og det var ikke, men det hedder, med kabel mere og sådan noget der. Det var en revolutionerende dengang, jo. Og hertil, der er det, at det interessante er netop, at de er i gang med en ny måde at tænke i spil på. Og det tror jeg helt klart, at det kommer til at blive en form for, hvad skal man kalde det, en konkurrence til VR-gaming. Jeg ved ikke, tror du også, det bliver det? Det er et godt spørgsmål, men vi ved jo ikke, om maskinen understøtter VR i en eller anden form, udover det. Men jeg ved ikke, om det er så meget en konkurrent mod det, som at det er en et, hvad kan man sige, en virksomhedsplan om, at de har erkendt, at Wii U'en ikke var en stor succes, og for at skabe nok indhold til deres platform, at de bliver nødt til at samle deres produktion af både håndholdte spil og fuldskærmsspil til en maskine, og det var den strategisk bedste løsning. Så jeg er ikke sikker på, at jeg køber, at det er en direkte konkurrent mod virtual reality, fordi det tror jeg ikke, at de har. Det ved jeg ikke hvor meget de har tænkt i det, men jeg synes ikke, når jeg har spillet med den og leget med den, at jeg tænker VR så meget, som jeg tænker, at de prøver at lave en oplevelse, som hvor man på en eller anden måde, nu lyder det åndssvagt, fordi man står med en controller, prøver at fjerne skærmen og fjerne, gør det så nemt for en ny spiller at spille et spil og ligesom brede oplevelsen ud på den måde. De havde der er en meget berømt sætning fra Nintendo, som jeg tror stadig holder vand, som jeg tror stadigvæk de går efter. Det var, at jeg tror det var da Wii'en udkom, og nu kan jeg ikke huske, hvem fra Nintendo, der sagde det her. Der blev de spurgt om, om hvordan de vil få en større bid af kagen, altså af markedet, så sagde de, at vi er ikke interesseret i at få en større bid af kagen som marked, men vi er interesseret i at lave en større kage. Og det er det, jeg tror, det er det, de prøver på. De har fundet ud af, de prøver at se, hvad virkede bedst ved hver konsol, og så prøver de at se, om de kan få en helt ny gruppe af forbrugere til at spille på den. Mm. Og ja, jeg tror simpelthen, VR er for krævende for dem til, at det passer med deres strategi om at lave maskiner, som de kan tjene penge på. For man kan jo ikke sige, at det ligefrem kører super godt VR på de andre konsoller. Selv den meget, meget kraftige PlayStation 4, der er VR-oplevelsen ikke 100% optimal. Så jeg tror simpelthen ikke, at det har strategisk været en stor faktor i deres udformning af denne konsol. Det tror jeg ikke på. Nej, okay. Fordi men den står for min egen regning. Nej, men altså, det er også stadigvæk en interessant holdning, fordi at jeg troede, at dengang VR var ligesom op og stod op og hypet omkring det, så troede jeg faktisk, at Nintendo ville netop lave en form for konkurrent til det, eller lave deres egen VR, men det har det ikke gjort. Og det er netop på grund af, at de var i gang med at lave faktisk noget fuldstændig nyt måde at game på, og det er jo netop det her Nintendo Switch. Og det tror jeg også er en god, hvad det hedder, en rigtig godt gjort af dem, fordi at de skal ikke være med i konkurrencen, som du selv siger, de skal prøve at gøre den her kage lidt større, og det tror jeg, du har helt ret i, at det er nok det, de går efter os. Så yes, hertil, der er det også, at, ja, nu har vi snakket lidt måske om det, men det her med, at
det er, at det kommer til at være en revolutionerende konsol, og tror du, det kommer til at være det, egentlig? Fordi det er en ny måde at spille på, som du selv siger, det er en ny gimmick, eller hvad man skal kalde det, men det er en form for revolutionerende ny måde at spille på, og tror du også, det kommer til at være det i fremtiden så, for Nintendo Switch? Det er en spøjs konsol og en svær konsol at sælge på den måde, at den er meget kompleks egentlig at forklare alle de ting, den egentlig kan. Om den bliver revolutionerende, det ved jeg ikke. Det kommer an på, hvor stor brugerbasen er. Jeg tror, det jeg bliver ved med at sige til folk, det er, at jeg bliver ved med at sige til både Thomas og Jan, der også er med i Spilministeriet, at de bliver simpelthen nødt til at få fat på FIFA, eksempelvis. Fordi hvis de skal sælge den her maskine, så skal de vise børn og unge, der går op i skolegården, tager deres maskine frem, tager deres controller af, og så spiller de to player FIFA. Bare lige sådan der. Så de ikke skal hjem og have den her hele kæmpe konsoloplevelse. Den skal de ikke hjem i hjemmet for at have. Den kan de tage med. De kan tage den i sommerhus. De kan tage den alle steder. Og de kan spille med en ven med det samme. Hvis de kan vise den her oplevelse af at tage noget, altså tage de her oplevelser, de her store konsoloplevelser med sig, så tror jeg, at det kan blive en revolution. Og jeg tror også, at hvis børn tager dem med i skole, så tror jeg, der er mange venner, der begynder at tænke, for øj, det her det er fedt. Det her, det vil jeg gerne investere i. Det her, det ønsker jeg mig til jul. Hvor er det fedt, at min ven Brian, han kan spille Mario Kart, og vi kan sidde 10 ved siden af hinanden og spille Mario Kart sammen. Det er for sejt. Det er på den måde, revolutionen ligger måske mere i at få en konsoloplevelse, en fulde konsoloplevelse med sig. Men jeg ved ikke, om jeg synes, det er en revolution på den måde, som for eksempel VR er, men jeg tror, det er den her revolution er lettere tilgængelig, ja. Hvis det giver mening. Men jeg tror nemlig også, det var sådan en følelse, havde jeg nemlig, da jeg fandt ud af, at Nintendo Wii havde det her motion sensor controller her. Og for mig, der var det jo, at det var en ny måde at game på, eller at spille på. Og det kan godt være, at man ikke tog det med ud, men man kunne faktisk have lidt mere frihed til at spille. Og det, jeg tror også, det er det, de har gjort med Nintendo Switchen, fordi nu har man fået den her ekstra frihed til at kunne spille sammen med andre. Og det er faktisk en ting, jeg også gerne vil snakke omkring, fordi at når jeg ser på konsollen, nu ved jeg ikke, hvordan det var at have det i hånden, men når jeg ser på konsollen, så ligner det ikke meget, man kan noget at have. Men det er ikke noget, man bare kan have i lommen og så tage med sig. Det er noget, man skal have en taske til eller et eller andet. Jeg vil helt klart sige, at man skal have en eller anden taske til den. Den er ikke så stor, som man regner med, vil jeg gerne lige sige. Okay. Den minder meget om en iPad, fordi selve skærmen, den er kun, tror jeg, 9 tommer eller sådan noget. Den er ikke sådan frygtelig stor igen. Så okay. Når du tager Joy-Cons af i siden, så er den meget mindre, end man lige regner med. Og nu har jeg ikke de største hænder. Jeg ved ikke, om man kan se i nogle, jeg har i den vlog, jeg har lavet, der kan man godt se, at den måske ikke er så stor igen. Men jeg tror, du bliver overrasket over størrelsen, i hvert fald, når du får den med. Så svær er den heller ikke at have med, tror jeg. Okay. Men den er større end 3DS, men den er tyndere. Det er meget okay. Ja, okay, fordi jeg havde nemlig regnet med, at hvis det, man skulle bruge det her koncept her med at gøre, så man kunne spille sammen med andre, så skulle man vel også have den i lommen, hvor man kunne ligesom sige til sine venner, hey, jeg vil gerne lige spille FIFA med dig, eller et eller andet, så skal vi ikke lige spille det, og så tager man sådan lige op af hånden der. Det er sådan et scenarie, jeg godt kan forestille mig, ville være, hvis jeg havde sådan en konsol. Ja, men jeg det tror, føler jeg bare ikke, at den er ikke lommevenlig. Nej, netop. Det vil jeg ikke mene. Og det tror jeg nemlig bliver et problem, hvis man skal til fester for eksempel, fordi jeg vil ikke tage en taske med til en fest. Altså, hvis man kan se det på den måde. Altså, hvis man for eksempel tager til ned i gaden eller et eller andet med sine venner, så tager pludselig en taske med, fordi man gerne vil spille det her. Men jeg tænker, som jeg sagde der, jeg tænker mere, at du tager en skoletaske med i skolen. Du tager en taske med på arbejde. Yeah. Du tager måske en task med ned i fodboldklubben efter arbejde. Og jeg ved godt, jeg bliver ved med at snakke om FIFA. Men FIFA, jeg spiller aldrig FIFA, men jeg erkender bare, at FIFA er det eneste spil, hvor jeg går ned i en butik, når det kommer, og så er det fuldstændig udsolgt. Og det er kæresten, der køber den til kæresten, og som ekstra overraskelse. Det er de der oplevelser, som de skal i hvert fald markedsføre sig selv, tror jeg med. Fordi jeg tror, den markedsfører sig selv, lige så snart den er blevet taget med op i skolegården, hvis du forstår, hvad jeg mener. Word of mouth ligesom nok skal få den solgt. Ja, og det tror jeg også, at hvis man kunne få FIFA, nu ved jeg ikke, om den kommer, det kan godt være, den kommer i fremtiden, FIFA til Nintendo Switchen. Det er blevet annonceret, de havde ham op. Det er også det, der var sjovt, fordi de havde netop, der var det her uannonceret FIFA, eller EA-spil,
Og jeg var næsten 100% sikker på, at det var FIFA, fordi ja. Det er verdens største spil. Ja. Og så var det netop FIFA, de annoncerede. Og folk okay. i chatten, det var sjovt at se chatten, fordi dem, der sidder op på det tidspunkt, det er absolut ikke dem, der vil se FIFA. Men hele chatten var bare sådan fuldstændig op og blev mega sur over, at det var FIFA, de annoncerede. Og det var fantastisk at se, fordi jeg sad bare, yes, de har alligevel forstået, hvor vigtig FIFA er i Europa. Mm-hmm. Og det var jeg sådan lidt, uha, jeg blev lidt tryg der, fordi det er virkelig noget, de bliver nødt til at markedsføre på den måde, som jeg siger her. Det tror jeg på i hvert fald på. Jamen, jeg tror også helt klart, at nu siger du, at det er blevet annonceret, så tror jeg helt klart, at det kommer til at gå godt for dem. Altså, jeg tror, det bliver sådan en form for Wii 2-agtig, eller Wii version 2-agtig, hvor at, det netop kommer til at blive lidt sådan revolutionerende på det led, med at det bliver mere frit tilgængeligt til folk. Mm-hmm. Det sjove er, at jeg håber, den gør det. Jeg har min bange anelse om, den ikke gør det, men fordi den er meget avanceret, men jeg synes, deres måde at markedsføre den på, skal være sådan helt simpel. Det skal bare være folk, der sidder på arbejde og har taget den med og hygger sig. Ja, okay. Men jeg tror også, at det er sådan, det skal bruges, fordi at, nu kan man så tillade sig at sige, det er til filthy casuals, hvis man skal bruge det sprog. Men altså, det er til dem her, som bare vil spille de her casual-spil. Det er jo ikke, altså, det kan godt være, at Legend of Zelda Breath of the Wild er lidt hardcore-agtig i det, men det er ikke fordi, at det skal bruges til hardcore gaming. Det tror jeg heller ikke, at det er det, der er meningen med Nintendo-konsol generelt. Så altså, hvis man gerne vil have været lidt mere hardcore, så kunne man bare købe en PlayStation eller noget andet jo. Ja, måske. Ja, men i hvert fald, i forhold til det her med, at den skal være frit tilgængelig, så en anden ting, jeg vil snakke omkring, det er prisen. Fordi at, nu havde Nintendo i deres konference snakket om, hvor meget det vil koste. Det er cirka de der 2.400, både i Japan, altså kroner, både i Japan og i USA. Men nu har vi så, i hvert fald kan jeg se her på GameStop's hjemmeside, man kan forudbestille den til 3.000 kroner. Og jeg tror altså, de der børn i folkeskolen eller i gymnasiet, de kommer måske til at knibe lidt med pengene i forhold til at kunne købe det konsol, der er. Men det er også... Jeg ved heller ikke helt, hvorfor prisen ligger på 3.000 i Danmark. Det virker ikke som om, at det er... hvis man ser på prisen for eksempel fra England, hvor man stadig kan købe den hjem på, altså selvom der er Brexit og alt muligt, så svarer det til cirka sådan 2.400, så det er alligevel 600 kroner at spare. Den er til 3.000, så bliver den bare meget dyrt. Jeg snakkede også med mine gode venner Thomas og Jan, hvor jeg skrev, at det her, det er en meget, meget svær maskine at anbefale indtil videre, i hvert fald i starten, til folk som deres eneste konsol. Og på den måde, så bliver den bare, det bliver bare svært, fordi nogle gange, når vi sidder andre med eller spille og snakker om spil, ikke, så sidder vi i en forholdsvis privilegeret situation, fordi vi er voksne, vi har mere at bruge, vi har penge, vi bruger på os selv, og kan, altså det har børn bare ikke på samme måde. Og der skal der nok komme nogle flere spil, før man siger det. Nu kan man sige, at de fleste mennesker har måske allerede en PlayStation 4 stående, eller en Xbox One, og skal ud og kigge på en ekstra konsol. Og der kan man sige, at de to konsoller ligner hinanden ret meget. Jeg ved godt, der er flere eksklusive til den ene, men de ligner hinanden ret meget, så det kan godt være, at hvis man er ude og leder efter en eller anden ekstra konsol, at man tænker, den her Switch, den lyder ret interessant. Den kan i hvert fald noget helt andet, end de her to konsoller. Men spændende at se. Men jeg tror også, at i sidste ende, så nu kan man så snakke om console wars, altså alt det her med Xbox One versus PlayStation versus Nintendo, og det noget. Men i sidste ende, så er det mere eller mindre tre forskellige konsoller. Og jeg tror altså, at i sidste ende, så skal man bare lade være med at købe alle de her konsoller, for det er lidt synd i sidste ende, at man skal bruge penge på både PlayStation og Xbox og Nintendo. Så nu er der så selvfølgelig nogen, der bruger penge på kun at købe Nintendo-spil og sådan noget der, og det er den retning, jeg tror, man burde gå i virkeligheden, hvis man gerne vil, hvad skal man sige, spare penge i sidste ende. Fordi at jeg synes bare, det er lidt synd for folk, at de skal både købe en PlayStation og en Xbox og en Nintendo, bare fordi man gerne vil spille de her eksklusive spil til de forskellige konsoller. Altså, man kommer aldrig nogensinde i sit liv til at kunne se Super Mario-spil i PlayStation, for eksempel. Eller omvendt. Altså en Crash-spil på... okay, det kan man så godt gøre, men... Et eller andet spil, altså et PlayStation-eksklusiv til Nintendo-spillet. Og det tror jeg bare ikke, man kommer til at gøre. Og
og hvor jeg vil hen med det her, det er bare, at man skal sørge for, i en personlig mening, det er at købe den konsol, man synes passer bedst til en. Og hertil, der er det for eksempel Nintendoen, synes jeg passer bedst til mig faktisk. Mest fordi det er det her casual spil, for jeg kommer aldrig til at spille hardcore på den måde på PlayStation. Det er generelt også en ting, som nu bliver man tit spurgt det i chatten og så videre, og folk skriver tit, hvad er din yndlingskonsol og sådan noget. Og så vores fælles svar altid, at vi ikke er fan af konsoller, vi er fan af spil. Og det er derfor, jeg siger til folk, at hvis du eksempelvis er super glad for bilspil, så er Forza nok konsollen, eller hvad hedder så, Xbox nok konsollen, du skal spille på. Og hvis du er super glad for lidt mere eksklusive, hardcore og prisvindende spil, så er det måske over på PlayStation, du skal kigge på. Men de har lidt flere eksklusive, de har lidt flere års erfaring. Og så Nintendo for deres eksklusive first party, som er nice. Jamen sådan noget der, jeg tror du har helt ret. Altså man skal se efter det spil, man gerne vil spille, og så bagefter gå efter det konsol, der hører til det. Mm-hmm. Så, men yes. Jeg har ikke mere til det her. Jeg synes, at det har været interessant at snakke omkring der, fordi jeg forventer lidt, at Nintendo Switchen kommer til at være sådan en form for revolution inden for inden for gaming. Jeg håber bare, at det her pris, det kommer til at være lidt lavere. Altså, jeg vil være villig til at købe Nintendo Switchen, hvis den kostede 2.000 eller sådan noget. Det vil jeg være meget villig til at gøre. Men nu må vi se i fremtiden, hvordan det kommer til at være. Men jeg ved ikke, hvordan forestiller du dig, at Nintendo Switchen vil klare sig i fremtiden? Det er et godt spørgsmål. Jeg har virkelig svært ved, jeg synes, det er altid svært med Nintendos konsoller. Jeg synes, de har gjort alt det rigtige. Jeg synes, den ser clean og tight ud. Den ligner et produkt fra 2017, og ikke ligesom Wii U'en, der lignede noget, der allerede var gammelt, før den udkom. det er virkelig spændende at se. Jeg tør ikke at spå sådan om det. Jeg synes, at der er mange, der er små ting, der irriterer mig grænseløst, som godt kan blive et problem i det lange løb. Og jeg har lige lavet en video, som jeg skal have klippet færdig nu, hvor jeg taler om det. Men eksempelvis Mario Kart. Det er Mario Kart 8, som du køber igen for 60 euro. Ja. Det har ikke nogen ekstra maps. Det har en battle mode og nogle ekstra figurer. Okay, hvorfor fuld pris på det? Hvorfor skal jeg købe det? Jeg har spillet alle mapsene. Splatoon udkommer til sommer. Det ligner ikke fuldstændig en efterfølger. Nu ved vi ikke, om der er et eller andet fedt, som vi ikke lige ved om det spil. Hvad var det nu, det sidste spil? Der er en masse sådan nogle små... Ja, Amst var faktisk ret sjovt, men jeg ved ikke, om der er mere til, end det, jeg har prøvet til det der event. Nu ved jeg det. 1-2 Switch. Hvorfor er det ikke et spil, der følger med maskinen? Det er den perfekte demo til maskinen. Det ser ikke ud som om, det har været et spil, måske ud over udviklingsudgifterne, som de har haft ved at udvikle kontrollerne, der har været særligt dyrt at lave. Det er stillbilleder, det er gøjl, det er en masse minispil, som er vildt sjove, men hvorfor er det ikke Switchens Wii Sports, eller hvad hedder det, Nintendo Wii U's Nintendo Land? Hvorfor skal man købe det ved siden af? Det er sådan en masse små ting, der bare gør maskinen dyrere og dyrere. Accessoriesne er også alt for dyre, det forstår jeg ikke. De snakker om, at der var de her detachable wrist arms ting, man kunne også købe som en ekstra ting. Det kan være enig om også, at det kan godt blive dyr i sidste ende, så ender det bare med, at man køber en ny konsol, altså sådan en ny PlayStation-konsol i virkeligheden på den måde. Så dyrt kommer det til at være. Der er andre små ting, som... Der er annonceret nu, at man skal betale for at spille online. I de første par måneder er det gratis, men derefter vil det koste penge. Og det lyder som om, man får et eller andet gratis retrospil hver måned, men at du kun har det til lån, så efter den måned forsvinder det. Det er ligesom PlayStation Plus jo. Ja, men nej, der forsvinder det jo ikke. Gør det ikke? Når du har lagt dem i dit bibliotek, så har du dem for altid, så længe du har en subscription. Hvis du stopper din subscription, så kan du ikke tilgå alle dine spil, men hvis du starter din subscription igen, så åbner du op for dem igen. Så det er jo at sige, altid, når du har haft de spil, så er det i quote on quote din, så længe du stadig abonnerer. Hvorfor? Det lyder bare som om, du får en glorificeret demo hver måned. Jeg glæder mig til at høre mere om det. Det virker ikke som om, det er et særlig god deal, medmindre at prisen er meget, meget lav. Og selv der vil jeg synes, det var irriterende system.
For hvis du så, jeg tror, de har tænkt, at du får folk til at købe et spil, fordi de har siddet og spillet det gratis en halv måned, men så har de ikke noget at gennemføre det, og så sidder de en dag og tænker, ej, nu skal jeg gennemføre det. Nå, nu skal jeg lige betale de der 60 kroner, det koster at købe. Det synes jeg er bondefangeri af højeste grad, hvis det er det, der har været deres slibri plan ind bag barakkerne hos Nintendo. Ja, det håber jeg fandme ikke. Nej, det håber jeg heller ikke. Nummer to, hvad var det nu? Nummer to, og det kom jeg til at tænke på, efter en havde skrevet det. Hvorfor har vi ikke set mere af interfacet? Det er en eller anden specielt designet version af Android, som maskinen kører på. Det burde være forholdsvis let at designe apps til den. Hvor er alle multimedia-appsene? Hvor er Netflix? Hvor er HBO? Hvor er YouTube-appen? Hvorfor har vi ikke hørt noget om det? Hvad kommer den overhovedet med, når den udkommer? Er der nogen multimedia-apps? Det forstår jeg ikke, fordi alle de ting er til Wii U. Det vil jeg rigtig gerne vide, og det kan jeg ikke forstå, hvorfor folk ikke ved endnu. Jeg tror, at jeg er helt enig, fordi jeg tror faktisk, at det er en mangelvare, eller hvad man skal sige, fordi det ville være sindssygt genialt, hvis de kunne tage Netflix, YouTube og alle de andre apps, som de havde i Nintendo Wii U, og så ind i Nintendo Switch'en. Jeg tror, for at være ærlig, at nu siger du selv, at det er fra Android af, og jeg ved, at selv, når jeg selv programmerer, så ved, hvor svært det er at programmere de ting der. Og jeg tror, at de har ikke 100% været, hvad skal man sige, planlagt det endnu, om at de vil have de ting med endnu. Jeg mente det egentlig heller ikke som, at det er quote-unquote nemt at udvikle sig, men jeg tænker bare, at udviklingen skal ikke lære et nyt kodesprog eller kodningssprog for at lave en app. Det er på den måde, jeg mener, det er nemt. Ja, okay. Men ja, men altså, jeg tror, at det bliver spændende, eller det bliver helt klart spændende for at se, om Nintendo vil helt præcist vil med det her online service, de har, plus om de vi gerne vil tilføje de her Netflix og alle de andre applikationer på Switchen, for at se om det kan måske trække lidt flere folk til. Det skal også siges, at selvom jeg lyder meget negativt, så er det fordi, at jeg er også selv kæmpe Nintendo-fan, og har spillet, det første jeg nogensinde fik lov til at spille på, det var en Game Boy. Så hvad hedder det, når jeg er kritisk, så er det fordi, at jeg virkelig håber, at Nintendo bliver et stort firma, der virkelig, igen, som er, virkelig betyder noget på spilscenen, og virkelig laver de oplevelser, som jeg gerne vil have, som jeg ved, jeg gerne vil have. Og jeg synes bare, de har, i hvert fald med Wii U, misset lidt, hvad der var vigtigt. Og efter jeg prøvede Switchen, så er det lang tid siden, jeg har været så spændt på en ny konsol. Jeg synes bare, med alle de ting, de har gjort rigtigt indtil videre, så har de også gjort én ting forkert. Så, så jo, der kommer Mario Kart, men der kommer ikke noget nyt. Jo, der kommer Splatoon, men det er ikke rigtig helt så nyt igen. Og så er der noget med noget kort, som man skal tilgå på en mærkelig måde, så nogle af de der pro-spillere, de er sådan lidt op at køre. Jo, maskinen kommer med nogle fede ekstra controller, men hvis du skal købe to mere controllers til at for eksempel spille 2-on-2 i ARMS, så koster det $80-100. Fordi der er to ekstra controllers. Det er fuldstændig bananas, hvad de koster. Holy shit, ja okay, det vidste jeg ikke, det koster så meget. Altså det er sådan nogle ting, hvor jeg bare tænker, hvad sker der? Der er en god ting hele tiden, og så er der en mærkelig ting. Jeg tror det er sådan en, hvad hedder det nu? Sådan en, ikke cost benefit, men den der balancegang, de måske er gået lidt, tippet lidt mere over på den der pengeside måske, det ved jeg ikke. Jeg ved sgu ikke, hvad det er. Men det er Japan, men det er svært at finde ud af, hvad Japan minder nogle gange. det er rigtigt. Men altså, jeg tror, du har ret. Det kommer nok til at være lidt svært. Altså, jeg har også selv spillet Nintendo og sådan noget, jeg er selv fan af dem, men jeg har bare ikke haft penge til at kunne købe deres konsoller, og jeg synes også, at Nintendo Wii U'en, den har for mig følt alt for rushed, fordi de tænkte, at Wii'en, det var bare revolutionerende, holy shit, nu skal vi prøve at opgradere den her. Men det har så været en fejl, kæmpe fejltagelse at gøre jo. Så, men nu må vi se, at de forhåbentlig ikke kommer til at lave en, hvad skal man kalde det, en Sega Dreamcast, eller ikke en Sega Dreamcast, hvad der hedder, era 2.0. igen. 2.0. Ja, 2.0-agtigt noget. Altså, det håber jeg ikke, de kommer til at gøre, og det tror jeg ikke for værre, at de gør. Men nu må vi se, hvad der kommer til at ske. Forhåbentlig bare være glad for, at eller ikke være glad, men jeg håber bare, at det kommer til at gå godt for dem, rettere sagt. Det håber jeg også. Jeg tror, at spilindustrien har brug for et stærkt Nintendo.
fordi de har det med at give nogle af de absolut bedste første parts oplevelser, der overhovedet er. Og man kan sige, sådan som jeg læser markedet og har gjort på, så er det derfor, at Xbox har et problem. Fordi de bare ikke kan finde ud af at kultivere deres egne studier nok. De er et kapitalistisk system. Det er også derfor, at spillet som Scalebound lige er blevet aflyst. Ha! Selvom altså selvom at det er lavet af en spilproducent, som er meget kendt og som laver gode spil, som hedder Platinum Games, så har de sikkert siddet, og så har de kigget på internets reaktion på de spil, og kigget på en eller anden fokusgruppe, som siger, ej, jeg forstår ikke det spil. Og så har de bare tænkt, nå, det tør vi så ikke at kaste penge efter mere, så nu stopper vi det spil. Yeah. Altså, hvor og det er som om, at det er en kultur, og nu ved jeg godt, hvor vi kommer over i noget helt andet, men jeg har lige lyst til at snakke om det. Det var sådan en kultur, der bare åbenbart er helt anderledes i Japan, fordi både PlayStation og Nintendo tør at tage de der chancer, hvor at de tør at satse på nogle mere sådan niche ting, og det er derfor sådan et spil som Bloodborne kommer. Og det er også derfor, at Sony er sindssygt hurtigt ude og se, okay, det der Nioh-spil, som folk pludselig går amok over, det må vi hurtigt få ind i folden. Så det lå helt frit, og så er de bare over at lave en eller anden deal med publisheren, og nu er det et eksklusivt Sony-spil. Det er bare det der med, at japanerne, jeg tror, de er ikke kun penge, de ser på, de ser også på det kunstneriske, det kulturelle og det anderledes. I højere grad end amerikanerne, som bare laver fokusgruppeinterview, og så sprøjter de 20 Call of Duty-spil ud, og så... Jeg er helt enig, det er så åndssvagt. Det er virkelig åndssvagt. Men altså igen, jeg tror, du har helt ret, det er de her japanere, og igen, altså Hideo Kojima, altså sådan nogen som ham, det er alt noget, der gør netop, at de kommer til at være netop de her kunstneriske spil, og nu ved jeg godt, vi kommer ud i et andet emne, som du selv siger, men altså, jeg tror helt seriøst også, at det er bare... de her japanere, der kan bare et eller andet, tør bare at gøre de her ting her. Og det er derfor, jeg tror også meget på, at Nintendo Switchen kommer til at blive sådan forholdsvis revolutionerende, men jeg tror også, det kommer til at blive en god succes for dem. Måske kommer det ikke til at ramme de her hardcore gamers, hvilket jeg synes også er synd, fordi Nintendo prøver også, lyder det vist til, eller ligner også vist til, at ramme de her hardcore gamers nogle gange, og det synes jeg ikke, de skal, fordi at ellers så ender det bare med, at de prøver at ramme alt for bredt område, hvor alle kommer til at have det i sidste ende jo. Og jeg tror også, det er jo det, der var problemet med Nintendo Wii U'en, fordi de prøvede at gøre det lidt med hardcore med de her zombiespil og sådan noget der. Hvad tænker du selv, hvad skal Nintendo gøre for at få den her konsol til at blive populær i Europa, eller bare i Danmark, for den sags skyld? Godt. Ja, det er et godt spørgsmål. Hvis de skal gøres mere populært, så skal de gøre sådan, at det bliver lidt tilgængeligt i forhold til at kunne tage den med sig noget lettere. Nu ved jeg godt, at jeg ikke har haft den i hånden, så det er måske lidt bias, når jeg siger det her. Men altså, jeg tror i hvert fald, det er det eneste, jeg mangler fra dem. Det er jo bare at have den her mulighed for at kunne tage den med sig. Og en ting, jeg faktisk kommer også til at frygte, det er, at det måske let kommer til at gå i stykker. Hvis man har den i tasken eller har den i lommen, så kommer det der typiske... mobilproblem, når man tager den op af lommen eller op af tasken eller en eller anden, så mister man den lige, eller taber den lige, og så går den i stykker, og så siger man, det var lige de 3.000 ud af vinduet. Altså, det er også en ting, jeg frygter kommer til at ske. Og jeg ved ikke, om Nintendo har tænkt på det, og jeg ved ikke, om Nintendo kommer til at løse det, men jeg tror bare i sidste ende, så skal man bare være glad for, at Nintendo har lavet den her type spil, så man kan have den tilgængelig for mere eller mindre alt og alle, så man kan spille den sammen med sine bedste forældre i sidste ende jo. Mm-hmm. Jeg tror, at en af de store problemer med især den her maskine i Danmark, og nu ser vi kun på Danmark, det er, at maskinen ligner en iPad. Og der er sindssygt mange børn, der har en iPad. Og nu tænker jeg ikke, at det ligner en iPad, at vi to kan godt se forskel. Men forældrene, der står derude og tænker, okay, hvad kan den her maskine? Der er de her børne-apps, som er gratis, som mine børn spiller hele tiden. Spiller Agario og sådan noget mærkeligt på den. Kan jeg det på den? Det kan jeg ikke. Hvad skal jeg så spille? Kan man spille Pokémon? Der er ikke annonceret noget endnu. Spille noget Mario. Det spillede jeg godt nok, da jeg var lille. Det kunne godt være. Det er dyrt. Jeg også spille på iPhone jo egentlig. Jeg tror virkelig, de skal vise det der med, at man spiller FIFA og får en helt konsoloplevelse i skolegården. Jeg har svært ved at se, hvordan den ellers skal kunne markedsføres ordentligt. Jeg tror også, du har ret. Ja. Jamen, jeg tror også, du har ret, fordi at
Ja, fordi at det her med, at man skal sørge for, at det ligesom kan spilles FIFA på, og de andre typer spil, det tror jeg faktisk, jeg ved ikke om det bliver et problem, jeg tror mere, at problemet netop bliver, at de skal sørge for, at det er tilgængeligt for folk. Og nu ved jeg godt, at det ikke er så meget i Nintendos hænder at bestemme prisen, men jeg er bare irriteret over, at det koster 3.000 kroner for at forudbestille det. Det er jeg lidt irriteret over, fordi... Helt klart, det forstår jeg godt. Det kan jeg godt forstå. Og jeg, som du selv siger, altså børn har en iPad, og som jeg snakker om også før, der er jo den der spil, som hedder Heads Up. Det er jo bare en mobil, du tager op i holdommen, og så spiller du sammen med vennerne. Altså, det er jo bare enkelt og hurtigt. Mm-hmm. Og jeg tror også, at... Jeg er ikke 1% i tvivl om, at Nintendo Switch den kommer til at være lidt tilgængeligt, sådan at man kan spille sammen med sine venner, fordi det er der netop, fordi man kan bare tage konsol eller noget, den der Joy-Con ud, og så bagefter give den til sine venner. Men jeg mangler bare den her tilgængelighed med prisen, sådan at man kan spille den sammen med sine venner. Jeg synes også, det vil være dumt at så sige til sin ven, hey, skal vi ikke splitte den her Nintendo Joy eller Nintendo Switch her? Så giver du 1.500, så giver jeg 1.500-agtigt. Ja, det tror jeg ikke, det kommer til at gå på den måde. det er en ret vild iPad, du kan få til 3.000 i hvert fald. Og ja, jeg tænker også, nu snakker vi sammen. Jeg har jo altid købt Nintendos konsoller, jeg elsker dem. Mm. Men det er jo heller ikke os to, der skal overbevises. Det er herre fra Danmark, der skal overbevises. Jamen, vi er på bølgen. Vi skal nok få købt den her maskine, når vi engang har råd. Men nu må vi se. Jeg er sygt spændt. Jeg synes, det er... Altså selve konsollen har jeg været, det er sjældent jeg har været så meget op at køre over selve maskinen, fordi jeg synes den føles lækker, jeg synes den, som jeg siger, den føles som et produkt fra 2017. Okay. Men er det for sent? Er det for lidt for sent? Det er det jeg er bange for. De mistede godt nok meget steam med Wii U'en. Yeah. Så jeg har mine bange anelser. Det er derfor jeg er så pessimistisk i forhold til. Jeg vil gerne sige, den kommer til at sælge, den kommer til at gå amok, men det tør jeg simpelthen ikke at sige. Nej. Jamen det er også fint nok at være sådan lidt mere pessimistisk i sin holdning, for ellers så ender det netop ligesom med E3-konferencer, og siger man, holy shit, det er verdens bedste spil, det kommer til at blive den bedste spil, og så ender det med at blive ligesom de der, No Man's Sky-agtige ting. Så det er jeg helt enig i, det tror jeg, man skal passe på med også. Lige en hurtig ting faktisk, skal vi spørge om, hvor meget tror du, hvor tung var den for dig at holde? Okay, det der er faktisk irriterende, fordi nu kommer jeg til at tænke på, hvorfor jeg ikke har snakket noget om vægten. Ved alle de maskiner, jeg sad ved, der var der sådan en, antityverisk ting, der sad ned under den. Ja. Som var sådan en meget, meget hård metal ting. Så jeg kunne ikke rigtig mærke, hvor tung den var, fordi den fik den til at veje ret meget. Også fordi der var sådan en kæmpe ledning med, ting nedenunder. Og det var det ved alle stederne. På nær de der små Joy-Cons har jeg holdt i hånden. Men jeg tror ikke, den vejer meget mere end en iPad. Jeg tror måske, den vejer mindre. Ja, okay. Men den føles... Nu sidder jeg med min Samsung-tablet, og den er lavet af plastik. Den føles bedre kvalitet end min Samsung-tablet. Så. Altså du siger, at Nintendo Switchen har en bedre kvalitet end din iPad? I hvert fald. Ja, det synes jeg, den har. Ja, okay. Og noget der er interessant, og det er måske noget små ting, som jeg ved ikke om folk har tænkt over det her, men jeg synes det er ret interessant sådan rent GPU-mæssigt konkurrence, både i Xboxen og i PlayStation 4, der sidder der AMD chips, fordi det var dem de ligesom kunne få fat på, og det var dem der ville sælge det billigst. Nvidia ville ikke være med til den pris, som både Microsoft og Sony ville give for det, fordi de prøvede at gøre deres konsoller så billige som muligt. Mm. Så derfor er det ret interessant, fordi det er en Nvidia chip der sidder i Switchen. Så jeg tror Nvidia har været ude og tænkt, okay, fedt, de ville gerne lave noget. Nu laver vi en eller anden fed deal for at få den ud. Så det er egentlig mere eller mindre en custom en Nvidia Shield tablet der sidder. Jeg tror den er ret tæt på en Shield tablet. Altså den er, så vidt jeg forstår, den bedre end den første generation Shield tablet. Så jeg tror at den gaming oplevelse du har der, hvis du går ud og prøver sådan en, tror jeg vil være meget lignende Switchen. Ja, okay. Fordi at jeg vil også stille spørge dig om grafikken i de her forskellige spil du har spillet, men det er ikke fordi, eller føler du som om, at din opgradering, der er sket, alle de andre Wii og Wii U-spil, der er kommet? Nu er problemet i hvert fald med, Breath of the Wild havde jeg jo aldrig prøvet før. Der har jeg kun set køre
på Wii U eller sådan noget. Og det var en gammel demo, vi spillede, så der var faktisk en lille bitte smule slowdown nogle steder og sådan noget. Så vidt jeg har forstået, så kører det ikke i fuld HD, Zelda, men det kører i 900p. Til gengæld, så når du tager den op af den her dock, så på grund af, at den kører i 720, men skærmen er ikke så frygtelig stor. Den, som jeg sagde, tror jeg, omkring 6 tommer. Jeg er ikke helt sikker på det her, men jeg mener, det er der omkring. Så det altså rigtig skarpt ud på den maskine. Jeg synes okay. Ikke, at man ikke kunne se, at det var en fuld HD skærm. Der er så andre spil, hvis jeg spillede med Mario Kart. Det kører i fuld HD, men der spillede vi sjovt nok ikke rigtig på nogen altså store skærm. Så det kører en højere opløsning. Mm. Så ja, altså, den er kraftigere end en Wii U. Det er den helt klart. Okay. Men den er ikke, den er overhovedet ikke i nærheden af en PlayStation 4 og en Xbox One. Nej, men jeg tror, altså, der er også mange, der har argumenteret imod, at Nintendo, de prøver at opgradere grafikken og sådan noget. Det er jo ikke det, Nintendo er til for. Det er jo netop for at lave den her brugeroplevelse og spiloplevelse bedre jo. Og det var bare mere for at høre omkring netop, føles det virkelig som et nyt spil, man kommer til at spille, altså når man, eller ikke et nyt spil, men man kommer til at få den her bedre oplevelse, ligesom når man har PlayStation-spillene, for eksempel med The Last Guardian og Journey, for eksempel, får man den oplevelse også med Breath of the Wild? Det er sådan, jeg havde mest tænkt på det. Altså, jeg synes, man får hele, som jeg sagde, altså man får hele den der konsol-spiloplevelse on the go. Det synes jeg, man får. Ja, okay. Men den er bare ikke, altså den er bare ikke lige så kraftig som en PlayStation 4 og en Xbox One. Men det er heller ikke det, den prøver at reklamere sig selv som værende. Det er den her oplevelse med, at man tager den med, og så får du et spil som Zelda, som du kan spille over alt. Og det er ret vildt. Og så plus noget, der er lidt interessant, det er, at de har sagt, at batterilevetiden går mellem sådan noget omkring 3 timer til 6 timer. Ja, det havde jeg også hørt, ja. Ja, det er alt efter, hvor kraftig spillet er lige præcis. Og, men det sjove er, at den bruger faktisk et helt nyt stik, der hedder USB-C, som ikke er så kendt endnu. MacBook Pro'en har det, min mobil har det, som er den der OnePlus 2. Men det er faktisk et kabel, som er ekstremt hurtigt til at lade din maskine op. Plus at hvis du nu tager sådan en skide strømforsyning med eller sådan noget, så kan den sagtens sættes dertil. Så jeg tror, den bliver nem nok at kunne forlænge strømstik, eller hvad hedder strømmen på den, i hvert fald hvis du gider at slæbe nogle batterier med eller sådan noget. Ja, men jeg tror, altså hvis de ikke kunne finde ud af det der, så ville jeg have sagt, at det ville være flop der allerede med det samme. Ja. Fordi det giver ingen mening at have sådan et gimmicky tablet, eller hvad man skal kalde det, med ude, når man ikke engang kan spille den i flere timer, eller når man ikke engang kan oplade den på en ordentlig måde. Så, yes. En spøjs lille ting, jeg lige kan måske næsten afslutte den med. Det var, at jeg stod og spillede Mario Kart, og så spillede jeg, de havde seriøst sådan tre forskellige stationer, fordi der var en station, hvor der sad 10, og du nok spillede wireless, og sad med Switchen i hånden. Så var der et andet sted, hvor de stod med de der to controllers, og så spillede de på Switch-skærmen. Og så var der en sidste, som jeg sad, var oppe ved, hvor det var battle mode, men der sad man med, der havde de faktisk taget sådan et ret, du nok de der ret, man kunne købe til Wii, kan du huske dem? Ja. De der, hvor man bare satte controlleren i, og ja, så var ja, det netop den der Wii-controller i, og ja. Så kunne man have det som ret, ja. Ja, lige dem har de også lavet til den her, men det der var fedt ved det, det var, at fordi at de der Joy-Cons sad sådan, og der er et analogstik, så lagde jeg, uden at lægge mærke til det, så sad jeg og brugte analogstikket, og så kiggede jeg ned. Nå jo, jeg brugte ikke, så gik det op for mig, at jeg ikke brugte det her gyroskop noget, men jeg brugte bare, hvad hedder det, den normale styring. Så jeg tror ikke, det sjove ved den er, at der kommer ikke til at være det der problem, som jeg tit har haft med min Wii, det er, at der er en, der ikke gider at spille med de der motion controls og sådan noget. Og så, altså man giver den bare, så bestemmer man selv, om man spiller med motion controls, eller man bruger det der analog stik. Og det var faktisk, det virkede sådan overraskende godt designet, at den lige sad perfekt i forhold til, ja. Det var bare noget, jeg tænkte over. Det var ret smart. Jamen, det er faktisk ret interessant, ja, fordi så behøver man ikke at tænke over, hvordan man skal spille spillet, og tænke på, hvor knapperne sidder henne og sådan noget der. Det er netop bare, som du selv siger, let og nemt at komme ind i spillet, og så bare spille det. Ja, og hvis du er to spillere, skal du ikke være bekymret om, at de controllers er opladet eller ikke, fordi de sidder i den der dims og lader op normalt. Og... Mm. Så ja, spændende. Jeg glæder mig. Men Men jo, altså... Mange udfordringer. Jamen, jeg tror også, der er mange udfordringer, og jeg glæder mig til at se, hvad det har i fremtiden. Men med de ord, så vil jeg gerne sige rigtig mange tak for, at du vil være med til den her gaming podcast, og komme med din
tanker og meninger og holdninger til den her Nintendo Switch. Det var så lidt. Og når at Nintendo en dag kommer til at lave en opdatering på det her, så kan det være, hvis du er interesseret at være med til endnu en gaming podcast, og så komme med en opdateret holdning til det, hvis du er med på det. Det kunne sagtens ske. Det kunne sagtens ske. Det vil jeg nok meget gerne. Ja, men altså, jamen, jeg vil i hvert fald hvis sige... Hvis du ikke holder det klokken 4 om natten eller sådan noget. Nej, selvfølgelig. Så meget er jeg heller ikke vågen. Men altså, jamen igen, jeg vil gerne sige rigtig mange tak, at have dig med. Det har været en rigtig stor ære. Mest fordi, at nu har jeg snakket med jer før over til nogle convention og sådan noget der. Men altså, og ligesom at snakke med jer personligt på den her måde. Så det er jeg glad for. Jamen, det er jeg glad for, du synes. Og tak, fordi jeg måtte være med. Ja, det var så lidt. Så yes. Jamen, jeg har ikke mere at sige. Og jeg ved ikke, om du har noget til sidst. Nej, jeg tror ikke, jeg har noget her til sidst. Men ellers, ja, jeg glæder mig til maskinen. Jamen, det gør jeg også. Jeg er ikke hype, men jeg er sådan lidt... Jeg er sådan lidt glad. Jeg glæder mig til det, rettere sagt. Men yes. Men jeg vil igen tak, fordi at folk har hørt med, og jeg håber, at I vil se på mine andre videoer. Og igen, der kommer jeg selvfølgelig link ned i beskrivelsen til Jørgens Spilministeriet kanal, og forhåbentlig så er vi subscribe til den, hvis I ikke allerede er det. Og yes, jeg tror, hvis det var det, så vil jeg sige tak, fordi jeg har set med, og vi ses til næste gang. Peace! Hvis I vil se mere, så husk at abonnere, og hvor er det vildt en her video. Peace!